Godmorgen venner, velkommen tilbage til min kanal og rigtig hjertelig velkommen til den her video. Er det ikke rart, at det allerede vil være så lyst klokken 7 om morgenen? Jeg digger det for sygt. Jeg er på vej på at træne, og til de her, der ikke lige gider at se en træning, så kommer jeg til at skrive tidspunktet for et træning lige her på skærmen. Så kan man altid bare spole over, for jeg gør det altid på tom mave. Det kan snart ikke komme som en overraskelse. Men ja, nu vil jeg hoppe ned, og så vil jeg træne noget ben. Nu er jeg kommet hjem på træning, jeg har været i bad, og nu skal jeg i den grad have noget mad. Jeg er så sulten, så jeg tænker, at vi går ud i køkkenet, håber på, at der ikke er nogen, der kan komme til at filme, og så laver vi noget morgenmad. Lige nu står jeg og laver en grød af 1,5 skud proteinpulver, som er en, jeg har fået sponsoreret af Trust Storm, jeg heller lige sige, og 1,5 dl havregryn. Og nu vil jeg lave noget peanut butter-agtigt af det her PB2, som jeg også har fået sponsoreret af Fitness Snor. Min kode er Katrine5. Det kan man altid få 5% rabat på derinde. Og det gør jeg ved at bruge 2 spiseskefulde af det her, og så lidt vand, og så rører det bare rundt, og så bliver det til peanut butter. Der er væsentligt færre kalorier i, hvilket er en kæmpe fordel. Og så har jeg tænkt mig at skære lidt mango ud også. Er der mad? Det var morgenmad, venner. Det var super lækkert. Nu skal jeg til ud af døren, for jeg skal nemlig i praktik. I kommer med, og så skal jeg selvfølgelig nok vise jer, hvad jeg får at spise. Venner, jeg har fået fri fra praktikken, og til frokost fik jeg en omelet, jeg lavede således. Jeg lavede omeletten af 3 æg og et lille skvæt mælk. Og så tog jeg noget frossen spinat, som jeg lige tød op i mikroovnen, inden at jeg kom det i æggemælkeblandingen. Og så lod jeg det egentlig bare simre på en pande. Og da jeg så syntes, at den havde fået nok, så lagde jeg den ned i min madkasse. Og så toppede jeg med noget light ketchup fra Lidl, og så var det sådan set good to go. Good to go. Jeg mødes med en veninde og går en tur, og lige endda så vil jeg lige spise en cookies and cream bar fra Barbells. Jeg skal til at lave aftensmad, og jeg skal lave sådan en wok-agtig ret af de her fuldkornsnød, hvad jeg har. Og den her wok-mix fra Bakta, jeg lige har købt. Og så har jeg noget af det her hakkede plantebaserede kød. Og så har jeg en peberfrugt, der lige skal bruge, som jeg tænker, jeg hakker ned i. Så der skal vi sådan set bare i gang med at lave. Jeg er blevet færdig. Jeg har lavet den her portion til aftensmad, og så har jeg også lidt til min frokost i morgen, så det er super lækkert. Jeg tænker, jeg topper med noget af den her sukkerfri ketchup, eller light ketchup, og jeg glæder mig, fordi jeg er virkelig sulten. Godmorgen venner, og velkommen til næste dag. Jeg er på vej ned for at træne, og det får jeg også lige lov til at se. I kan som altid bare spole over. Jeg tænker, at det vil være give mest mening og give mest sammenhæng, hvis I både ser, hvad jeg spiser og hvad jeg træner. Så, off we go. Oh.
trænet. Jeg fik dog ikke lige filmet det hele, fordi der lige pludselig kom rigtig mange mennesker. Men nu skal jeg hjem og have noget morgenmad, og det glæder jeg mig til, fordi jeg er eddermamesul. Jeg har fået lavet mig en smoothie af nogle frosne jordbær, nogle frosne blåbær, en banan, og så har jeg toppet med... så har jeg også puttet en proteinshake med. Og så har jeg toppet med noget mango, og noget muesli, og noget af det der PB2 powdered peanut butter, som jeg også viste jer i går. Og den vil jeg spise nu, fordi jeg er mega sulten, så det har jeg glædet mig længe til. Nu smutter jeg i praktik, og som I så i går, så lavede jeg jo aftensmad og sådan en madpakke en, så det er sådan set bare det, jeg skal have til frokost. Hvis I spiser andet ud over det, så skal jeg selvfølgelig nok vise jer det. Nu er jeg kommet hjem, og jeg har ikke fået noget at spise siden min frokost, så mig og min kæreste har besluttet os for at lave noget tidlig aftensmad. Jeg tænker, at jeg laver nogle søde kartofler med noget bønnefrit halløj til, og så vender jeg noget tofu i noget soja og streger på panden. Så det skal nok blive lækkert, men lad os komme ud og få det lavet. Jeg snakker lige for resten af den mango, jeg har, mens vi laver mad, fordi jeg er ret sulten. Så har jeg fået lavet min aftensmad. Der er bønnefritter, der er søde kartofler, og så er der sojamarineret tofu. Jeg har gemt resten til i morgen, så jeg har kun taget halvdelen af den, men altså, jeg er sikker på, at det bliver mega lækkert. Jeg havde helt glemt, hvor godt det her det smager. Det kan jeg så varmt anbefale. Jeg har lige været ude og hente mig en lille skål af sådan noget kultura. Til min aftensnack, fordi det er rigtig godt for min mave. Min mave er rigtig, rigtig sart. Og jeg har erfaret, at når jeg giver den sådan noget at arbejde med, med nogle mælkesyrebakterier i, så er den meget nemmere sådan, ja, at arbejde med. Så er jeg kommet en gul kiwi i også. Og noget af det der muesli, som jeg brugte tidligere. Og en ordentlig klat af det der PB2. Jeg er sådan, jo, mega fan af, at man blander sådan lidt syrligt, som... enten A38 eller kultura med noget sødt i form af sådan muesli eller appelsiner også vil gå i. Sådan, jeg synes virkelig, at det er lækkert. Men det er også den her sensoriske mæthed, jeg har snakket om mere før. Det her med, at man skal have nogle elementer af alle, sådan, hvad kalder man det, sanser. Man skal både have noget blødt og noget knasende og noget sprødt og noget sødt og noget fedt. Og sådan, før hele ens, sådan, før man sådan føler sig... tilfredsstillet. Kender jeg ikke godt den der følelse med, sådan at man kan have lyst til noget sødt eller noget fedt, efter man har spist. Det er fordi, det ikke har indgået som en del af dit måltid. Så hvis du prøver sådan at ramme alle de her sensoriske parametre, så burde man ikke have de her cravings. Jeg synes i hvert fald, det fungerer rigtig, rigtig godt for mig, og I kan jo prøve det, hvis I tænker, at det kunne være relevant. Men nu vil jeg spise min aftensnack. Det var sådan set alt for den her video. Jeg har spist, hvad jeg skal, eller hvad siger man? Jeg kommer ikke til at spise mere i dag. Så jeg håber, I har kunne drage noget inspiration fra det, og at I har nyt at se med. Hvis I har det, så må jeg meget, meget gerne like videoen. Og jeg må også meget, meget gerne huske at trykke på subscribe-knappen neden under videoen. Og jamen, så håber jeg bare, at vi ses i min næste. Hej hej.